Jeg skal snakke lidt omkring, hvordan supermarkedet sætter rammer for vores indkøb af dagligvarer. Og at snakke om, at supermarkedet sætter rammer eller begrænsninger for vores indkøb, er lidt paradoxalt, fordi at i nationaløkonomisk teori, der snakker man ofte omkring supermarkedet som den ultimative arena for det frie valg, hvor vi som forbrugere virkelig kan få lige det, vi peger på. Og det kan alle andre også. Men, og det er da også rigtigt, at supermarkedet byder på rigtig mange valgmuligheder. De store varehuse som bilkager og kvik ekstra, men der kan der være op til 60, 70, 80.000 forskellige varenumre, forskellige produkter at vælge imellem. Men omvendt, så sætter supermarkedet eller varehuset også nogle meget veldefinerede rammer for, hvad det er for nogle produkter, vi kan købe. Der er et meget snævert sortiment, som vi er defineret på forhånd, som sætter nogle rammer for, hvad det vi kan købe ind. Og supermarkedet sætter også nogle rammer for vores adfærd, fordi vi bliver ligesom ledt til at, og bevæge rundt i supermarkedet på nogle bestemte måder. Vi kan kun omgås personale og andre kunder på nogle bestemte måder, som er mere eller mindre defineret på forhånd. Og det er til dels hensigten fra butikkerne eller fra butikslederne, at man vil skabe nogle muligheder, men også at man vil begrænse sig og påvirke os som forbrugere. For butikkerne der gælder det om at designe et attraktivt markedstilbud, hvor at man ligesom gør sig selv interessant for forbrugerne, sådan et man vælger at handle ind i en bestemt butik. Og det gør man dels ved, at man har nogle af de varer, som man ved, forbrugerne efterspørger nogle kendte mærkevarer, som er meget udspurgt, hvor der er stærk loyalitet fra forbrugernes side, men også ved at få nogle produkter, nogle ydelser, nogle services eller nogle tilbud, som gør, at man skiller sig lidt ud fra konkurrenterne, og at man har en eller anden enart og er noget specielt. Og i i de valgmuligheder, man har som forbruger, er det er selvfølgelig dels defineret af, hvad er det for et produkt hvad er det for nogle varekategorier, hvad er det for nogle produkter, vi kan vælge imellem, når vi går ind i en butik. Men det har også noget at gøre med, hvad er det for nogle serviceydelser, som vi, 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 kan få. Er der, som der er i udlandet, er der, der, en til at pakke varerne i poser for os? Bliver vi mødt af en, en, der siger velkommen, når vi kommer ind i butikken? Eller hvad er det for nogle serviceydelser, vi kan få? Og så stiller supermarkedet også samtidig en masse begrænsninger for, hvordan er det, vi kan opføre os? Hvad er det, vi kan gøre som forbruger? Og den måde, som man forsøger at påvirke os på, det er dels gennem indretningen af butikken, dels hvad er det for nogle materialer, som der bliver brugt, hvad er det for, hvor er det de forskellige varer er placeret i forhold til hinanden, og det er gennem den atmosfære, man forsøger at skabe i butikken. Og derigennem så forsøger man at påvirke forbrugerne, sådan at vi får en god indkøbsoplevelse. Og det er en indkøbsoplevelse, der skal være forskellig, alt afhængig af, om vi går i en discountforretning eller i et stort varehus. Der har vi nogle forskellige forventninger, og der skal man fra butikkens side forsøge at tilpasse de her forventninger, vi har som forbrugerne, og så sikre, at vi får nogle tilfredse forbrugere, at butikken får nogle tilfredse forbrugere, som har lyst til at komme igen. Og det er der nogle butikker, som er rigtig gode til ligesom at få ramt den der forventning, der er hos forbrugerne, og få påvirket forbrugerne til at, have nogle gode oplevelser og være meget tilfredse, og derfor komme igen. Og der er nemlig i høj grad forskel på butikkerne. Der er forskel på, jamen, for eksempel, hvem er det, der udfører hvilke opgaver. Og det kan fx være et spørgsmål om, er det personalet, der udfører nogle opgaver, skærer kødet ud, pakker jeg ting ind, eller er det forbrugerne, der gør tingene. Og i moderne supermarkeder, der er der jo rigtig mange ting, som er blevet lagt over på forbrugeren selv, at man skal have selvbetjening, at man skal selv sørge for at og få varerne ned fra, fra hylden, hvorimod i, traditionelt i rigtig gamle købmandsbutikker, så var der jo en disk, og så var alle varerne bag ved disken, hvor det så var købmanden, som tog varerne ned. Sådan er det ikke, ikke længere. Butikkerne adskiller sig også med hensyn til, hvor komplekse er de. Er det et meget, kan man sige, meget simpelt layout, meget simpelt sortiment, de har, som i, i, i discountforretninger, som med LD og Lidl, eller er det meget komplekst, som, hvor der virkelig er mange sanseindtryk til forbrugeren, som i, i, i varehuse, som Bilka eller kvikle Ekstra. Og det man forsøger fra butikkens side, det er at, at, prøve at påvirke omgivelserne for vores indkøb, for vores adfærd. Dels gennem atmosfæren og stemningen, dels gennem den fysiske indretning. Hvordan er det, vi bliver lidt rundt igennem butikken? For eksempel, at vi altid kommer ned bagerst i butikken for at skulle have mælk, og derfor er nødt til at gå i en stor bue igennem butikken. Det er også gennem, hvad er det for nogle skilte symboler, der er i, i butikken. For eksempel, hvad er det for nogle slogans, man ser, hvad er det er for nogle farver, der bliver brugt, som påvirker forbrugeren. Og butikken har mulighed for at stimulere alle vores sanser. Alle forbrugerens sanser kan blive stimuleret, når vi er ude at købe ind. Det er selvfølgelig dels gennem sansen mellem farver, former, størrelser og lys, hvor farver som er gul og rød er god til at få opmærksomhed. Og det er derfor, det er de farver, der bliver brugt på tilbudsskilte, på, på prismærker, fordi det er noget, der tiltrækker forbrugerens opmærksomhed og ligesom, for dem trukket derhen. En anden måde at påvirke forbrugeren på, kan være gennem høresansen. Gennem, hvad er det for nogle lyde, der er i butikken? Hvad er det for et støjniveau, der er? Og anvender man musak til at, dels måske for at holde nogle uønskede forbrugere væk, som ved at spille noget musik, som de ikke har lyst til. Dels ved at spille noget musik, som passer i, i tempo og i genre til det, som forbrugerne ønsker. Og der er viser undersøgelser for eksempel, at en langsom musik får os til at blive længere tid i butikken, får os til at, at se på flere produkter, inden vi, vi træffer et valg. Vi kan også få påvirket lugtesansen, gennem at vi kan dels, gennem, at, når vi er fødevaret, så kan vi lugte til de forskellige produkter, men det kan også være ved, at man fra butikkens side deciderer at parfumerere lugten, eller luften i butikken, og på den måde at gøre det til en behagelig butik at handle i. Følesansen, det, er en spørgsmål om, hvad er det for nogle materialer, der bliver brugt? Det kan også være, at, vi måske, at man indretter en stor mejeriafdeling, hvor man ligesom som forbruger skal gå ind i, og i sådan et, et, kølerum, og så tage varerne ned, og så ligesom kan blive overbevist om, at med her opbevarer man sine mejeriprodukter på en forsvarlig måde, som gør, at jeg kan være sikker på, at de varer, jeg får som forbruger, at de lever op til, til, til de krav med hensyn til opbevaring osv. Og endelig så kan vi få på påvirket smagsansen gennem de smagsprøver, som vi, vi, får, når vi er inde i butikken. Enten det kan være ost eller vin eller hvad det nu er, at vi, vi bliver udsat for. Og på den måde får nogle indtryk, som gør, at vi kan, kan danne en oplevelse, få en god oplevelse ved at handle i en bestemt butik. Og alt det her, alle de her rammer, som butikken sætter omkring vores indkøb. Det er noget man kan kan sige, at jamen, det, det er ligesom en en slags mærkearkitektur, hvor jamen, butikken eller butik, fra butikkens side forsøger man at, at, at sætte de der store overordnede rammer for de valg vi træffer. Og det er nogle rammer, som dels har et materielt aspekt, det er den fysiske butiksindretning, de, den fysiske butik og de signaler den sender, men det er også meget symbolisk på, jamen, hvad er det for nogle stimuli, vi bliver udsat for. Sådan, hvad er det for nogle øh, skilte, slogans, der er, logoer, som måske signalerer, at jamen her er det lave priser, og vi kan gøre nogle gode køb her, eller er det nogle symboler, som signalerer mere kvalitet og oplevelse. Butikkens mærkearkitektur, det kan man sige, det er en manifestation af hele det markedstilbud, som butikken tilbyder til, til kunderne. Så det er alle de indtryk, både materielt og, og symbolisk, som vi bliver udsat for. Og den her mærkearkitektur, det er ikke noget, som kun bliver konstrueret af butikken, sådan, som man tit har set det i, i, i litteraturen, eller som det tit bliver set på, at vi forsøger at manipulere forbrugeren fra butikkens side. Det er også noget, som forbrugeren selv er med til at, at konstruere gennem den måde, som man som forbruger fortolker sine omgivelser, de betydninger, man tillægger, forskellige butikker, og der er stor forskel på, hvordan de forskellige detaljkæder bliver opfattet af forbrugerne. Der er nogle butikker, men der har man som forbruger et meget positivt indtryk af, mens andre butikker har man et mere negativt indtryk, og derfor handler man ikke så tit. Det er også noget, som vi som forbrugere er med til at påvirke gennem de beslutninger, vi, vi, vi træffer, gennem de valg, vi, vi, vi tager, hvad er det for nogle produkter, vi køber ind, hvad er det for nogle produkter, vi lader blive på hylderne og gennem vores handlinger, gennem de måder, som vi agerer på, interagerer med personalet i butikken. Det kan være ved, at vi kommer med nogle forespørgseler om nogle produkter, der mangler, eller hvad har vi? Så der er, en, der er, rigtig mange forskellige dimensioner, man kan spille på, både fra butikkens side, men som vi også spiller ind på som forbruger, og som ligesom sætter rammerne for vores indkøb. Det er, vil sige, når vi ser på butikken, jamen, så er et meget vigtigt materielt aspekt, det er placeringen. Hvor er det, vi har placeret butikken? Er det i udkanten af byen? Er det i centrum? Er det i nogle bestemte øh, kvarterer? Fordi at, jamen, den her placering er utrolig vigtig i forhold til, jamen, hvad er det for en butik, som forbrugeren vælger at købe ind i? Og det er også meget betydning for, jamen, hvad er det for nogle kunder, der kommer i de forskellige butikker? Det er også jeg sige, selve bygningen, hvor mange supermarkeder eller de det har jo, nærmest karakter af et, et, stort skur, hvor man så kommer ind i. Men der er også nogle butikskæder, nogle supermarkedskæder, som forsøger at gøre lidt mere ud af, af bygningen og de fysiske omgivelser, for at sende nogle mere elitære øh, signaler måske, om at jamen, vi går meget op i arkitekturen, eller ej. Men for, for andre øh, kæder, så er bygningen det er måske mere et spørgsmål om at, og ligesom få tag over varerne, så de ikke bliver ødelagt hver vind, men man går ikke så meget op i, i, selve udformningen eller arkitekturen. Og så er det måske vigtigste materielle aspekt af butikken, det er så selvfølgelig det sortiment, som den tilbyder. Hvad er det for nogle produkter, den har på hylden? Hvad er det for nogle produktkategorier? Og inden for hver produktkategori, hvad er så for nogle, hvor mange valgmuligheder har vi så? Ser vi på produkterne, så er det vigtigste materielle aspekt, det er kan man sige, selve produkt kvaliteten, hvor man kan variere med hensyn til, hvor god eller dårlig skal kvaliteten være i forhold til, hvad er det, forbrugerne er villige til at betale for. Vi kan gå ind og variere lidt i emballagen. Nogle produkter kan vi måske sælge både ved betjeningsdiske og i selvbetjening, som vi ser det med kød. Kigger vi på de symbolske aspekter, så for butikkens vedkommende, så er det jo meget et spørgsmål om, hvordan er det, vi forsøger at positionere os med hensyn til pris og tilbud. Kører vi faste, lave priser, som i discountbutikkerne, eller har vi mere sådan øh, nogle, nogle, nogle tilbud, som vi kører igen og igen med nogle ugers mellemråde? Og der, i Danmark, der har man forventet, gjort forbrugerne vant til, at når vi køber ind nogle bestemte produkter ind, så er de altid på tilbud et eller andet sted. Så kaffe, det er ikke noget, man køber til fuld pris øl. Det er ikke noget, man køber til fuld pris, fordi man som forbruger ved man, at jamen, man skal bare vente en to, tre uger, og så kommer det på tilbud igen her, og hvis ikke det er i den her butik, så kan vi gå over til nabobutikken og så få varerne på tilbud der. Nogle andre vigtige symboliske aspekter, det er slogans og logoer, logo, hvor man i Danmark også har haft, i har, især i øjeblikket, har meget fokus på, at vi i den her butik, der. Er sælger vi til nogle lave priser, vi har et konkurrencedygtigt tilbud. Fordi at man har en, fra butikkerne en siden opfattelse af, at forbrugerne er blevet meget prisbevidste. Og ved at man som butik sætter fokus på lave priser og forsøger at signalere, at man har nogle gode tilbud, så opdrager man også på forbrugerne og gør forbrugerne vant til, at de skal have holde øje med prisen, når de er ude at købe ind. I stedet for at have fokus på kvalitet, der kan også være nogle symbolske aspekter omkring farver. Jeg har allerede sagt, at rød og gul det er nogle farver, som man bruger til at signalere tilbud og, og forsøge at få lukket forbrugeren til. Men man ser også tit, at man bruger en farve som sort for ligesom at signalere kvalitet, enten på emballagen eller, eller i selve butiksindretningen. Og endelig et vigtigt symbolsk aspekt ved, ved butikken, det er, hvad er det for nogle andre kunder, som handler her? Er det nogle kunder? som man som forbruger gerne vil associeres med, og, og, og føler en eller anden form for tilhørsforhold til, eller føler man, at det er ikke for mig, den her butik, jeg skal over i en anden slags butik, hvor sådan nogle forbrugere som mig kommer og handler. Kigger vi på produkterne og ser på de symboliske aspekter der, så kan det være noget med varemærkenavne. Hvad er det for nogle signaler, vi gerne vil sende med de forskellige produkter? Og de mærkenavne, vi dem. Og det kan være, måske være, at vi gerne vil sende nogle signaler omkring naturlighed, og så har nogle mærkenavne, som henviser til, for eksempel, at det er en eller anden gård, det, det blev produceret på. Og vi kan også have priser, slogans og logoer og farver på selve produkterne. Så alle de her forskellige aspekter af butikkernes mærkearkitektur, det er nogle dimensioner, man fra butikkens side i høj grad forsøger at påvirke forbrugerne igennem. Og på den måde, så kan man se lidt på butiksindretning som en, en, et forsøg på at udøve social kontrol over forbrugeren. Man forsøger at, at få forbrugeren til at handle på nogle bestemte måder. Og det gør man, fordi at for, som butiksdrivende, så er forbrugerne, det er en kilde til usikkerhed og til ineffektivitet, fordi man ved aldrig rigtig rigtigt, hvad er det forbrugerne de gerne vil have, hvad er det for nogle produkter, de vil købe. Man ved ikke, hvordan de er, det vil opføre sig i, i butikken. Og det forsøger man så at påvirke ved at, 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 manipulere med nogle af de her dimensioner. Man forsøger at få påvirke forbrugerne til at handle i overensstemmelse med butikkens interesser, sådan at man lige nøjagtigt vælger de produkter ud, som man som butik tjener mest på. Og det kan man blandt andet gøre ved, at jamen, i butikken, jamen, hvor er det, vi på hylderne, vi placerer varerne, er det sådan lige i gribehøjde? Fordi at, jamen, så er der no nogle varer, der vil blive valgt tit. Eller er det sådan, at vi skal bukke os ned? Fordi at, så er det måske, kan man måske komme i nogle kompromitterende situationer, hvor man bøjer sig for langt ned. Så alt afhængig af, hvor på hylderne man placerer varerne, jamen, så kan man øge sandsynligheden for, for køb. Også ved, ved, hvis man placerer nogle varer på en indegavn, jamen, så er det også større sandsynlighed for, at de vil blive valgt, end hvis de er placeret i et hjørne. Og ved at forsøge at påvirke forbrugerne til at vælge nogle bestemte varer, ved at forsøge at få dem til at bevæge sig igennem butikken på nogle bestemte måder, så forsøger man så at reducere den usikkerhed, der er forbundet med forbrugerne, den uforudsigelighed og den ineffektivitet, der kan være forbundet med forbrugerne og med, hvornår det nu er, at de kommer og handler. Så, men som jeg har sagt tidligere, forbrugeren påvirker også selv rammerne. Fordi det er ikke kun butikken, der sætter rammerne, og så må forbrugerne tage det, som det er, og så kan de ikke, har de ikke noget fritvalg overhovedet. Forbrugerne har stadigvæk en aktiv rolle. De danner selv en mening om, hvad er, det for nogle hvad det for nogle butikker, jeg skal købe ind i? Hvad er det for nogle varer, jeg skal købe, når jeg nu er kommet ind i den her butik, og har det så til mange? Hvad er det så for nogle varer, jeg skal købe? Og som forbruger, der sender man nogle signaler tilbage til butikken, til, til detaljkæden gennem de valg, man træffer. For butikken så kan se, hvad er det for nogle produkter, der sælger, hvad er det for nogle produkter, der flytter sig ud af butikken. Og så kan de så træffe nogle nye beslutninger med hensyn til, hvordan er det, vi skal, hvad er for nogle varer, vi skal købe ind, hvordan er det, vi skal markedsføre os, for at leve op til de her signaler, de forventninger, som vi tror, forbrugeren har. Så hvis jeg skal prøve at summere op så kan man sige, at det moderne supermarked, der har man som forbruger rigtig mange valgmuligheder. Der er utrolig mange produkter, man kan vælge imellem, men de her valgmuligheder ligger inden for nogle snævre rammer, fordi det er butikken, der har defineret, hvad det er for et sortiment af produkter og serviceydelser, jeg som forbruger kan vælge imellem. Man gør som butik rigtig meget for at påvirke forbrugeren til at handle på nogle bestemte måder, til at købe nogle bestemte produkter gennem de tilbud, som man har, gennem den måde, man placerer varerne på, hylderne, gennem den måde, man designer layoutet af, af butikken, så man får forbrugeren til at komme rundt i så stor en del af butikken som muligt, og få have så mange impulskøb som muligt. Men selvom man fra butikkens side forsøger at påvirke forbrugerne på rigtig mange måder, så har detaljisten eller butikken ikke fuld kontrol. Man har stadigvæk som forbruger en aktiv rolle at spille ved at gennem de valg, man træffer, gennem den måde, man agerer, og gennem de butikker, man vælger fra.